du ikke lige fortælle os lidt om, hvad du laver til daglig? Jo, jeg er rådmand for skoleforvaltning i Aalborg Kommune, så det er mig, der sammen med 6 andre politikere egentlig er med til at sådan indirekte bestemme, hvad sker der egentlig ude på skolerne. Så vi beslutter lidt, hvor lang tid I skal gå i skole, og hvordan vi organiserer mange forskellige ting, som lektiecafé og understøttende undervisning, alt muligt. Hvad er din rolle her til børne- og ungetopmødet 2016? Jamen, jeg er her jo sammen med resten af det politiske udvalg, men udover det, så har jeg lovet kommunernes landsforeninger at hjælpe med at styre igennem mødet, så det er egentlig mig, der er ordstyrer derinde og fordeler ordet til de forskellige mennesker, når de er programsat. Så det er min rolle herude. Hvordan synes du, det er gået indtil videre? Jamen, jeg synes, det er gået rigtig, rigtig godt. Det kan godt være en lidt urolig klasse, vi har derinde en gang imellem, at holde styr på så mange politikere og embedsmænd. Det er lidt en udfordring. Jeg er sikker på, at der næsten nogle gange er mere ro ude i jeres skoleklasser. Men jeg har jo hørt lidt om god klasserumsledelse, så det prøver jeg på at praktisere herinde. Er der noget fra denne kongres, som du sådan er blevet inspireret af, eller som du tænker, du kan tage med hjem og bruge? Jeg tror i hvert fald, at jeg vil tage med hjem, at vi skal starte vores læring allerede i daginstitutionerne. Altså få lavet et rigtig godt samarbejde med familie- og socialudvalget, som det jo hedder i Aalborg Kommune. Det er nemlig dem, der har alle børnehaverne. Sådan at vi kan få talt omkring, hvordan laver vi en rød tråd igennem det, de får ind, eller den måde, de har børnene på i børnehaverne, og så til de kommer over i skolerne over os. Så det er helt sikkert noget, jeg vil tage med hjem herfra. Hvordan synes du, at sådan, i forhold til dine egne børn for eksempel, at skolen burde være? Jamen, jeg synes, at det er en god skole, mine egne børn de går på. Jeg synes, det er vigtigt, at skolen hele tiden er nysgerrig på at undervise på andre måder og putte læring ind i hovedet på børnene på andre måder. Nu har jeg jo 4 børn, og jeg kan i hvert fald se, at vores børn de lærer meget forskellige. Altså hvor at for eksempel min store dreng, han er mega god til at huske ord, hvordan man staver ord, hvis han bare vil huske dem. Mens at ham, jeg har på 12 år, han skal helst have skrevet dem ned på papiret, for at han kan huske, hvordan man staver. Altså så den der bevidsthed hele tiden omkring, at børn lærer forskellige, at man som lærer skal undervise på forskellige måder, for at alle børn egentlig har forstået det, de skal lære, det tror jeg er rigtig vigtigt fremadrettet. Hvis du kunne bestemme, hvordan skolen skulle være, hvad skulle der så være mest fokus på? Jamen, der skulle være mest fokus på den faglige undervisning. Altså der, hvor I virkelig får de basale faglige begreber inden for matematik eller naturvidenskab, eller hvad det nu end kan være. Altså det her med, at I virkelig får lært noget i skolerne, det synes jeg er vigtigt. Jeg synes også, trivsel og det, vi har det godt sammen, er utrolig vigtigt, og det er også et enormt vigtigt element, men altså, vi går i skole for at lære noget, og det er det, jeg primært kigger på, det er, at vi skal lære noget i skolen. Ja. Synes du, kongressen her har gjort nogen sådan fremskridt? Ja, jeg synes, kongressen er utrolig god til at samle alle de forskellige input, vi kan have brug for som politikere. Så er det klart, og som embedsmænd, så er det klart, at der er nogle ting, hvor jeg tænker, okay, det her, det tager jeg bare med mig. Så er der også nogle ting, hvor jeg tænker, det gør vi jo allerede, ikke? Og der synes jeg faktisk, der er mange ting, så der er jeg egentlig glad som repræsentant for Aalborg Kommunes skoler, for jeg synes faktisk, vi er langt på mange områder. Men jeg synes, kongressen er rigtig god til at samle alt, hvad der overhovedet kan være interessant for os på et sted og godt formidlet.